Dækmaster her. Halløjsa derude i den danske transportbranche. I dag er vi taget ned til vognmand Leif Gjodsbøl i Åst, nede ved Billund, Givekanten. Leif har kørt med Loadmaster, Dækmaster, dæktrykovervågning i mange år snart. Hvad bliver det til, Leif? Ja, siden 7. Ja. I 7 der fik du det først på den første Volvo, en hænger. Ja. Overføringshænger. Overføringshænger, ja. Det nærmer sig jo de der 13-14 år, du har kørt med det her dæktrykovervågning. Og hvad mener du om det? Det er jo dumt. Rigtig godt tilfreds. Ja. Jeg har ikke været noget, jeg har haft problemer med det. Nej. Altså det... Man skal selvfølgelig lige kigge efter det en gang imellem. Jo. Men altså det er nemt lige at tjekke dæktryk der lige om morgenen, eller når vi lige kommer ud og kører op. Så... Det er ikke noget med, at man behøver at skulle ud med sådan en dækspumper på alle sammen. Nej. En halv time, 20 minutter på det. Nej, det er dejligt nemt. Ja. Hvad så noget med, dæksprængninger, eller ikke dæksprængninger, men sådan noget sivepunkteringer, sådan noget. Hvor mange har du fanget af dem? Ja, men dem har jeg jo fanget 5-6 stykker af. Ja. Altså jeg har haft nogen, der er sprunget, men det er så nogen, der er kommet pludselig, hvor der måske har været en skade i en dæk, hvor den er begyndt at sive. Ja. Men de der, hvor du har kørt et eller andet op i dækket, altså en skrue eller søm eller et eller andet, dem har du fanget nogle stykker af i hvert fald. Men hvad vil du sige, det er den kombination af, at man kan fange de der sivepunkteringer, og så det, at det er nemt at holde dæktrykket, det er det, der har fået dig til. Set, og har du en, der trykker lidt, så kan du lige være i tvivl, så er det bare lige at tjekke, når den står måske lige lidt og bærer lidt mere end de andre. Ja. Så du har hele tiden godt styr på... Det er sådan set rimelig styr over altid. Ja. Jamen, det lyder godt.